skal I have, tak skal I have. Det sker rimelig ofte. Er der nogen, der kan se mig overhovedet nu? Det sker faktisk rigtig ofte. Det sker rimelig ofte, at folk kommer op til os på gaden og siger, helt ærligt, hvad er det for et nørdeband, I spiller i? Lavede I ikke andet, da I var teenager, end at sidde på jeres værelse foran jeres fjernsyn og spille Commodore 64? Og til det kan vi selvfølgelig sige, selvfølgelig gjorde vi det. Når vi ikke sad på vores værelse foran vores fjernsyn og spillede Commodore 64, så sad det på vores værelse foran vores fjernsyn og så tv-serier.
ikke at computerspil er ungdoms kendte retro. Og det er jo ligesom vores røde tråd. Eller kun retro ting. Det kan godt være, det begrænser vores udvalg lidt. Men så fandt vi vores gode ven. Vores gode ven, internettet. Ting skal kun have været ude på internettet i en uge eller sådan noget, for det er totalt gammelt. Så den her, den er fra sidste år, eller længere, altså det er totalt retro. Star Wars!